Lave en forbindelse mellem hjemmet med forældrene og børnehaven via en Dropbox, således at forældrene kan følge med i, hvad børnene laver i børnehaven. Og de kan tage nogle af tingene med, de laver børnene med hjem, og arbejde videre med dem på iPad, og tage dem via Dropboxen med i børnehaven. Det drejer sig om et rum med interaktive vægge, der er uafhængige af hinanden, alle væggene. Det vil sige, at der er en, der kan stå og lære noget matematik og noget sprog af forskellige art på den ene væg. Så nogen, der kan stå og tegne. Og så tænker vi også, at der er noget hologram, hvor for eksempel kan køre ind i midten, hvor man så for eksempel kan lære om jorden. Væggene de kan fungere lidt som en iPad, det vil sige at du kan have de samme apps på og lave de samme ting, bare i et stort format, så børnene kan lave det sammen. Herude ser vi en pædagog, der har en iPad og tager et billede af børnehavebarnet og synkroniserer, således at når barnet kommer ind, så kan den genkende ansigtet, og så for eksempel være en prinsesse. Ser sig selv som en prinsesse inde i rummet. Og så tænker vi også, at rummet kan blive et rum, at alle væggene viser et sted i verden, eller hvor børnene så kan være inde og interagere og lege.